Hej alle sammen. I dag er jeg altså i Grand Canyon sammen med min familie, og i dag skal vi altså hen til et udsigtspunkt, og der skal sådan være i 30 minutter, så det bliver meget fedt, og jeg kommer til at filme der lidt, så glæder jeg til det. Og husk at abonnere, hvis I ikke allerede har gjort det, og lad os så komme i gang med videoen. Lavi! Altså mine hår på armene, de rejser sig. Det er faktisk store i øjeblikket. Må jeg få et... Det er så sindssygt ud, det her. Mega godt ud. Ja. Sindssygt ud. Og der er den igen. Og der er endnu der. Ej, hvor er det sød. Hej. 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 Hallo. Mor hjælper. Nå. Det er så sødt. Men hop nu. Det er altså man kan. Det er der. Det er seriøst sindssygt der. Vi er i Grand Canyon i USA, og ja, men der er lige undskyld, at alle mine clips, som dem der lige har filmet, de er sådan vendt lidt mærkeligt. Jeg tænker, det er det bedre, men what? Prøv at se der. What? Det er faktisk lige sindssygt. Der er også sygt mange æren. For eksempel. Okay, nu er vi altså på vej ned til den vilde udsigt. Altså sådan der, hvor man virkelig kan se meget. Jamen, nu kan man ikke se sådan derude. Ja, derude. What? Det ser sindssygt ud. Jeg kommer også lige til at lave en short video. Den der udsigt der. What? Det ser sindssygt ud. Og så er der også album der, og det er sådan lidt kedeligt, men jeg tror, jeg har set 20 æren indtil videre. Det er, ja, der er så mange æren her. Okay, nu er de så gode, men er det her noget her nu? Det vil jeg lige holde igennem mig selv. Der. Det er sindssygt. Ja, tak. Vi skal ud og gå mange kilometer i det her. Ja. Så går vi. Sindssygt. Ej, hvor er det der lille her. Det er seriøst det mindste, jeg nogensinde. Kan jeg godt skrue det op? Se der. What? Seriøst den lille her. Hvor er det? Se der. Ja. Er det overhovedet et æren? Nå, okay. Det er det jo på en måde min første video på min kanal. Det er det jo. Men for cirka halvt år siden eller et eller andet, så lavede jeg også videoer. Men der stoppede jeg. Men nu er jeg så begyndt igen, og nu har jeg så slettet de andre videoer. Og så på en måde begyndt på en anden kanal. Men det er jo stadig den samme kanal. Men ja, det er jo sådan. Og lige nu er jeg i USA. Jeg kommer nok også til at være sådan rejsevlog. Ja. Okay, alle sammen. I morgen, så kommer jeg også til at lave en video. Lige nu er jeg også i en nationalpark. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde højdepunkt til at starte med video, men det er sådan en nationalpark. Sådan, på en måde, men sådan, vi er der kun i en halv time eller sådan noget, 45 minutter, så ja. Men i morgen så kommer jeg altså også til at lave en video. Men jeg er det samme sted.
Fordi med det her, altså det er jo større end Fyn. Altså større end Fyn. Så sådan, jeg kommer til at være andre steder end det her. What? Det er sindssygt. Det ved jeg godt, jeg har sagt mange gange, men what? Jeg vil anbefale at tage til USA og så Grand Canyon. Men vi har lige været i Las Vegas i 4 dage. 3 dage, nogle timer, men ja. Og så har vi så kørt til Grand Canyon, og her er vi så sådan kommet for 2 timer siden. Eller sådan. Lige når jeg startede videoen, så kom vi sådan cirka. Så vi har været i den her ferie lidt tid, men 4 dage cirka. Så ja. Og i morgen skal vi også ud og køre rundt her. Sådan her. Ja, så sådan, det er meget anderledes end det her. Vi kommer til at køre rundt, og vi kommer til at være der i en halv dag eller sådan noget. Okay, vi er altså kommet tilbage til bilen, og vi er på Wendy's nu. Vi er gået over på Wendy's, men jeg tænker bare at slutte den her video af. Håber I er nyt, og husk at like og subscribe. Vi ses i næste video.